Hej Ellinger. I dag der skal vi snakke om ham her. Han hedder Gustav Kirch, og han er en tysker, som har lavet nogle forskellige love i forhold til el. Dem skal vi snakke lidt om i dag, og hvordan vi bruger dem som elektrikere. Den første lov, den hedder sig, at de strømme, vi har, der går ind i et knudepunkt, de skal være lige med de strømme, der kommer ud af et knudepunkt. Så de strømme, der er her, de vil være lige så store, som når der kommer ud af det knudepunkt. Kirchs anden lov, hans spændingslov, siger, at de spændinger, jeg har rundt i mit kredsløb, og jeg lægger dem sammen, så skal de give 0. Når vi skal bruge dem i praksis, så kommer vi til at bruge dem i en serieforbindelse og i en parallelforbindelse. Først så kigger vi på vores serieforbindelse her. Til det her, der kommer vi også til at skal bruge Ohms lov, som vi har gennemgået tidligere. Men først så tager vi vores strømlov, når vi snakker serie. Så min strøm her, den vil være ens. Det betyder altså allerede nu, kan jeg skrive her, at der er 0,75 ampere hele vejen rundt i mit kredsløb. Det er altså på grund af den her Kirchs strømlov. Det næste vi så skal have, det er min spændingslov. Nu har jeg 24 volt her i mit kredsløb. Og jeg skal til at finde ud af, hvad er mine spændinger rundt omkring. Så de spændinger jeg har herude, lagt sammen, det skal altså være min spænding herude. Måden jeg ligesom finder ud af min første spænding her, nu har jeg jo Ohms lov, det vil sige, at jeg kan sige min strøm gange min modstand. Så nu ved jeg, at min spænding herover, den vil være 7,5. Nu kan jeg gøre det samme med min U2. Der har jeg en lige stor modstand. Det konstaterer vi så her. Nu gør jeg det samme for U2. Hvis jeg lægger mine spændinger her sammen, så kan jeg se, om det giver min 24 volt. Nu kan jeg se, når jeg lægger mine tal sammen her, så giver det 24 volt. Og det er det, jeg har på min forsyning her. Den næste metode, jeg kan bruge for at arbejde, den næste måde, jeg kan bruge Kirchs lov på, det er i en parallelforbindelse. Jeg har en parallelforbindelse her. Igen, nu har jeg 24 volt. Jeg har to modstande nu. De er hver især 10 ohm. Og nu bruger jeg Kirchs spændingslov. Jeg kan se, at spændingerne de er ens, ligesom at jeg før kunne se, at strømmene de var ens. Det vil sige, at jeg allerede her nu kan sige, at min 24 volt er ude her. Jeg har en parallelforbindelse, hvor jeg snakker Kirchs strømlov. Og skal jeg lægge mine strømme sammen for at få den samlede strøm. Nu vil jeg bruge Ohms lov til at finde de to strømme. Og de her to, de er jo ens, kvad at vores modstande er lige store. Hvis jeg lægger dem sammen, så får jeg den samlede strøm, og det giver min 4,8 ampere. Altså min samlede ampere. For at opsummere, så har vi to måder at bruge Kirchs lov i praksis på. Parallelt, serie. Her er det mine spændinger, der er ens. Her er det mine strømme, der er ens. Vi snakker parallelt. Så i parallelt, der lægger jeg mine strømme sammen, og i serie, der lægger jeg mine spændinger sammen. Det var det for denne gang. Ellinger, jeg håber I ser med igen.